Jeg har lovet, at jeg lige hurtigt vil unboxe den her. Jeg har lige taget papir af. Familiesortiment, så det vil jeg gøre. Så åbner vi det her. Hold op, det ser spændende ud. Det ser satme spændende ud. Det første vi har her, det er hæksyl. Vi har, det kan jeg lige se på til der. Godt. Vi skal videre. Jeg kan se, hvad til det, men jeg ved sgu ikke lige, hvor mange der er. 22 hudder på. Så er der 2 medium hæksyl. En springvandfontæne. Anden springvandfontæne. Går bare lidt hurtigt igennem det. Små bitte Thundershot, som jeg glæder mig meget til at prøve. Dem er der 1, 2, 3, 4 af. Så har vi sådan en ildsøjle, der er ret stor. Ja. Den er ret stor. Så har vi en anden, den er med 2 hyl. Så har vi en anden ildsøjle med 3 hyl. Ja. Så har vi altså nogle ledlys. Så har vi en ildsøjle. En fontæne. Fontæne. Så har vi en anden fontæne, der hedder ildsøjle. Så har vi noget knas. Det er vist sådan en, der bare springer lige pludselig. Den er fucking fed. Det er det fedeste, der er i det her sortiment, synes jeg. Det er faktisk også på en måde en fontæne. Så er der en til fontæne, der hedder Nitro, der er fucking let. Hold kæft, den er let. Og det her det er altså 2014 til 2015. Ja. Så har vi et batteri her. Torpedo 100 skud. Hæksylskud. Fuck, til en fedt ud, synes jeg. Det synes jeg. Så har vi en ækvatorraket. Der, ækvatorraket. En til ækvatorraket. Der er... Hvor mange gram er der i det der? Shit. Der er 12 gram i. Det er faktisk en... Den er ikke særlig stor, den kan lige være i min hånd. Så har vi en gul raket, som man godt kører. Der er 4-8 gram eller sådan noget i det lort. Så er der en til gul. En til gul. Og så er der 3 røde. Og så er der 2 8-skuds romulys. Pound. Og det var faktisk det, YouTube. Sub for mere, og ja, eller vil bare gerne sige, jeg vil faktisk gerne bare sådan sige farvel. Vi ses nok en anden gang. Hej.